At James Hetfield er i København denne septemberdag i 2008 er en personlig triumf. Han var væk i lange perioder, da Metallica 7 år tidligere kæmpede for at få gjort albummet St. Anger færdigt. Det var dengang bassisten Jason Newsted smækkede med døren og forlod bandet. Produceren Bob Rock var midlertidigt overtage bassen. James Hetfield sled sig gennem et langt og hårdt afvindingsforløb. I've stumbled a bit along the road and veered off the path a little bit, and as you do in life. Det er nu 7 år siden, at Metallica var ved at gå i opløsning. Dengang valgte de noget særdeles usædvanligt for et heavy rock band. De hyrede en samlivsterapeut. We needed to go through all that therapy stuff just to remain Metallica, or just to preserve our relationship with each other. Ud af krisen kom albummet St. Anger i 2003. Det var en bitter omgang. Terapeutisk rock uden guitar-soloer. Det er musik så klaustrofobisk som nogensinde før. In this lifestyle, it's magnified. Everything is magnified. So to be able to see clearly in it is a good thing. So yeah, you know, lots of hurdles to get over in life. St. Anger lignede et gravskrift over noget, der var engang. Da albummet kom i 2003, havde Metallica taget turen hele vejen rundt fra heavy teenage rock til dyb depression og videre til et stort fælles ønske om, at rejsen ikke skulle stoppe her. Krisen i Metallica førte til, at bandet igen annoncerede, denne gang efter en ny bassist. Det er ham, der kommer her, Robert Trujillo. Been amazing. When I first joined the band, it felt like kind of being in the wash cycle, because at the time, over 23 years of catalog of music, and then learning St. Anger was a huge challenge. And then all of a sudden, playing San Quentin State Penitentiary as your first gig, and MTV Icon, it was just like my head was spinning at the time. Welcome to San Quentin. We're all excited you're here, staff and inmates alike. One thing I do have to tell you before you enter, the state has a no hostage policy. In the unlikely event that you are taken hostage, the state will not... Vi er i Californiens ældste og mest berygtede fængsel, San Quentin, hvor metalrødderne møder de ægte rødder. Robert Trujillo trådte ind i Metallica, der stadig var præget af de bitre opgør, men han kom fra Ozzy Osbourne og var vild med den frihed, han fandt hos Metallica. No disrespect to Ozzy, he's a wonderful man, and we all appreciate him, and he's, a hero of ours. But it's one thing when you're sort of the side man, and you just stay in your zone. Bro, stay in your zone, man. Don't come in my fucking zone. My first gig at San Quentin again, these guys were like cruising all over different microphones, and I was kind of like the guy who was stuck in the middle, like, whoa, I don't have to stay on one mic, They want you to roam the stage and let your presence be known. Keep moving or you get run over. Exactly. Bevæg dig eller blive kørt over. Det lyder som sandheden for Metallica i dag.
Og her på The Rock i København, 8 timer før det nye album slippes løs, gør de 4 medlemmer alt for at vise, at Metallica ikke er gået i stå eller i stykker, at metallet efter 25 år, og det som Lars Ulrich kalder en midtvejskrise, ikke er begyndt at ruste. Og det nye album, Death Magnetic, er beviset. I mean, this is our journey. This is our mission to get better and to be a better Metallica. And this album couldn't have happened without all of the previous stuff. So we're in a really good place right now. Så ham Phil der, som hjalp os igennem de der underlige år der i 01 og 02, han sagde altid, at alt resultatet ville komme på den næste plade efter St. Anger, og det havde han jo så ret i. Oh yeah! Nu har alle det godt, du, og det er virkelig, der er god stemning i bandet, og spilleglæden er tilbage, og det er lige før vi faktisk nyder at være hinandens selskab, så det er okay. It felt like the old days, you know, back when we were just, you know, a little bit more carefree. Death Magnetic er ikke bare en musikalsk rejse tilbage til Metallicas gyldne første 10 år. Det er en tur tilbage til dengang. Det var sjovt at være stjerne i et heavy metal band. It felt good to get back to that, definitely. Vi er stærke, og der er gang i dem, og vi kommer godt ud af det med hinanden, som man siger. Og alle opfører sig pænt i sandkassen i øjeblikket. We like each other again, you know? Så vi har det så godt, som vi nogensinde har haft. Tak. Lars Ulrich og de 3 andre metalrødder ankom tidligt i morges i privatflyet til København. I can breathe. Klokken er nu 5 om eftermiddagen. Det har allerede været en lang dag i metallets tjeneste. Der var lige tid til en lille en i Nyhavn, lige da vi ankom klokken 5. En grøn Tuborg og en Fishermans... hvad sagde hun? Hun kaldte den fisse. Det kan man ikke sige på fjernsynet. Et eller andet. Det var godt nok. Det var klokken 5 i morges. Det var klokken 5 i morges. Så det var cool nok. Lige hurtigt visit til Nyhavn. Og dagen er langt fra slut. I nat slippes det nye album løs i hele verden. You remember this? Barely. Thanks. At Metallica har valgt at præsentere Death Magnetic netop her i København, er en æresag for Lars Ulrich. Og han vil gerne trække linjen helt tilbage til skoletiden, til barndommen, til de cirkler, han brød op fra, da han var 17 år. Kom så. Okay? Det var lige der, det hele begyndte. I 1963, du. Det var der, din far kom til verden. Det var der, din far kom til verden derinde. Jeg skulle ikke blive kørt over. Lars Ulrich tager sin søn Bryce på 1,5 år med på en rundtur i barndommens hellerum. Hvad står der? Så her boede jeg i 17 år, du. Indtil jeg flyttede til USA. Så det er sgu Maglgårdsskolen, du, som der står der på skiltet. Det er her, hvor ikke kun jeg gik i skole, men min far gik i skole. Og min onkel Jørgen gik i skole. Mig og min far havde den samme dansklærer. Holger Thyre, du. God rest his soul. Det var min fars klasselærer, og det var min klasselærer. Så du, som du godt kan gætte dig til, så var han lidt ældre, han var lidt oppe i årene, da han var vores klasselærer. Men det var meget cool. Hernede, inde bag, over på den anden side, der fik der min første trommesæt fra min mormor.
i 1976. Jamen, du kan godt nå over til Rikke. Værsgo. Så naboerne var glade, da du drak af?